Jeg synes lige så snart kampen går i gang, så lukker man lidt af for det, der er udenom os. Og så spillede jeg ligesom bare kampen og gik efter at vinde. Rigtig hjertelig godmorgen og velkommen til den allersidste dag her i april måned. En tirsdag, hvor det er Valborgs aften i aften. Og så er det lige nu, vi har besøg her i studiet. Det er af de nybagte Danmarksmester i skolefodbold fra Nymarksskolen. Rigtig hjertelig velkommen til. Jeg skal lige sige, at vi har besøg her i studiet. Det er af Jon Bøgedal. Du har prøvet det før, fordi det er jo ikke første gang, at I vinder. Så har vi også anfører Josias med, og William, der er midtbane, og Chung, der er målmand. Rigtig hjertelig godmorgen og velkommen til jer alle sammen. Jon, lad mig starte med at sige det her med, altså nu har du prøvet det to gange. Altså, hvordan føles det? Jamen, det er lige så dejligt at vinde anden gang, som det var første gang. Mm. Det er jo en helt ny elevgruppe, så det er en ny oplevelse for os alle sammen. Vi skal høre meget mere fra spillerne lige om lidt, det her med, hvordan det har været. Det er jo i første gang, I prøver det. Men må jeg ikke lige starte med at spørge omkring det her med, hvad er det, der, altså, der er noget vandet her på Sydfyn? Hvad er det, der gør, at vi kan vinde altså, den store konkurrence to gange? Altså, vi har jo en rigtig, rigtig god skole med et kanon godt fællesskab, og så er vi også så heldige, at vi er en del af Team Danmark-projekt, hvor vi har rigtig mange dygtige fodboldspillere, der bliver samlet i 7., 8. og 9. klasse. Ja. Så det vil sige, at I har også, kan man sige, det større rekrutteringsgrundlag, men stadigvæk, I møder jo også andre skoler af den kaliber, når I når så langt op i rækken, ikke? Jo, det er rigtigt. Men det er jo ikke kun, de har vundet pigeholdene, klarer også rigtig godt, de kom til kredsfinalen. Det er rigtigt, ja. Det her med at vinde, altså igen, jamen rigtig hjertes lykke, I skal ned af pandekære lidt senere. Hvad gør det for sammenholdet, altså på et hold, det her med at se, at man kan nå helt i mål? Jamen, det er super fedt som hold at gå hele vejen, når vi ikke er vant til at spille alle sammen. Og så vise, vi godt kan, selvom vi ikke er et hold, der spiller normalt sammen. Hvorfor tror I, I har vundet? Hvad tror I, der gjorde, at I lige havde det der ekstra? Jamen, det kunne være, fordi vi allerede kendte hinanden i forvejen, og mange af os spillede på hold sammen. Og, så vi havde et stærkere forhold sammen og et godt samarbejde. Nu har I jo forskellige roller på banen, men alligevel så er der jo det der med, at man som hold skal finde ud af at køre det hele sammen. Jung, du fortalte mig, at det største for dig, det var næsten lige da I havde vundet den der periode efter, hvor I bare alle sammen jubler, ikke bare jer på holdet, men alle de, der kørte 20 busser fra Nymarksskolen afsted til Odense, ikke? Mm. Ja, så altså, det var jo rigtig fedt, og hvad hedder det, man følte sig som en rigtig stjerne, sådan... Ja. Hvad hedder det, da alle tilskuerne, de kom og jublede med os, og ja. Og det har du også fortalt mig, at det der med, jamen dagen efter på skolen, jeg sagde, var I sådan lidt rockstar, så siger jeg, det var I faktisk. Ja, vi blev fejret op på skolen dagen efter, og blev hyldet af hele skolen, der stod over i hallen, hvor vi var op på en scene, og skoleinspektøren ønskede os tillykke, og vi blev bare fejret. Ja. Nu skal vi ned og have rødhedspandekager her kl. 11.30. Hvad tænker I om det der med, at der vil I jo også blive hyldet, og der vil det også for byen sådan helt officielt blive sagt tak, fordi I har trukket guldet hjem til Sydfyn? Jamen, det er da meget fedt at komme ned og se, at det bliver sat pris på, at vi har vundet. Ja. Og nu er det jo altså sådan, at nu skal I jo videre ud i verden og ud i livet, og ikke gå i folkeskole mere, men er der ambitioner omkring måske at føre det til noget, altså at satse på en karriere? Ja, jeg tænker, at alle fodboldspillere vil da ønske at gå professionelt en gang. Og jeg håber da selv, jeg gør det en gang, men nu må vi se, hvor langt det rækker. Du spiller i SFB, I to spiller i Stjernen. Er det også en af hemmelighederne bag succesen, det der med, at altså, I er gode fodboldspillere, og så er vi så havnet på hold sammen, men I er især individualister, der kan noget? Ja, det synes jeg. Altså, jeg synes, vi alle sammen er nogle dygtige fodboldspillere, og vi har noget indbyde med alle sammen. Jon, alle pladser på holdet er jo vigtige, men man kan sige, det der med at være målmand, altså folk lægger mærke til fejlene på en anden måde. Hvad var det for et pres? Hvordan oplevede du det op til kampen, det her med, at det altså var dit job at holde budet rent? Ja, altså til at starte med, der var jeg jo selvfølgelig nervøs. Men så efterhånden, som kampen spilles i gang, og hvad hedder det, vi har godt fat i kampen, så var jeg ikke så nervøs længere. Og det er også jeres oplevelse, det her med, at der var nerver på op til, altså det er en stor tv-transmitteret kamp, der er 20 busser, der har kørt med sted bare med jeres tilskuere. Men når først dommeren fløjter det i gang, så er man i hovedet nede på banen. Ja, det er jeg fuldstændig enig i. Jeg synes lige så snart kampen går i gang, så lukker man lidt af for det, der er udenom os. Og så spillede jeg ligesom bare kampen og gik efter at vinde.
Herfra skal lyde en stor opfordring til at være med til at hylde Nymarksskolen og deres nykårede Danmarksmesterhold i skolefodbold. Det er kl. 11.30 på Rådhuset i Svendborg, at I skal have rådhuspandekager. Hvis noget, I har familierne med og det hele? Ja, altså vores familier, de ved nok godt, vi er dernede, men jeg ved ikke, hvor mange der kommer, og om der er folk ved, det er dernede. Det men, tror jeg, der gør. Men det håber vi da. Jo, nu er det jo anden gang for dig. Tredje gang er jo lykkens gang. Og det er jo ikke for nogen måde at jinxe det, men altså, hvad gør det for skolen, altså det her med, at I vinder sådan en stor konkurrence? Man kan sige, det er jo langt hen ad vejen sådan den største fællessamling, vi kan lave. Altså, vi samler hele skolen omkring det, og sådan i takt med, at turneringen er skrevet frem, så er det jo også noget, der bliver talt om mere og mere blandt de andre elever. Så det har jo skabt et kæmpe fællesskab på skolen, som jeg startede med at sige, på tværs af både 7. 8. og 9. årgang. Ja, fordi det er jo noget af det, altså, hvor man ikke sidder på forskellige niveauer, men altså, bolden er rundt for alle. Ja, lige præcis. I skal have tusind tak, fordi I kommer og fortalte mere igen. Rigtig hjertelig tillykke, vi er så stolte af jer. Og så håber jeg, får en fantastisk og uforglemmelig oplevelse på Rådhuset med ægte rådhuspandekager og det hele. Tusind tak, og igen, tillykke med det. Tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.